Velkommen til en introduktionsvideo om nervesystemet. Nervesystemet det har tre overordnede funktioner. Dels sansning, det er at vi kan mærke, se, høre, smage osv. Dels styring af kroppens celler, væv og organer. Og den styring, den sker sammen med det, der hedder det endokrine system, altså det system, som laver hormoner. Den tredje funktion, det er det, man kalder højere kognitive funktioner. Det er evnen til at tænke, til at lære, hukommelse, planlægning osv. Nervesystemet det er et organsystem, som er i gang hele tiden, døgnet rundt. Og det er også et organsystem, som er udbredt til hele kroppen. I den her introduktionsvideo til nervesystemet, der kan du lære om de måder, man opdeler nervesystemet på. Dels anatomisk, det vil sige efter placering og struktur. Dels med hensyn til funktion, altså fysiologisk. Og du kan lære om cellerne i nervesystemet i nervevævet. Du kommer i løbet af videoen til at høre om nogle centrale og helt grundlæggende begreber, såsom centralnervesystemet, CNS, det perifere nervesystem, PNS, begreberne sensorisk og motorisk, det somatiske nervesystem, det autonome nervesystem, som man opdeler i det sympatiske nervesystem og det parasympatiske nervesystem, om neuroner og om støtteceller.